Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med Cylon og Zaggy. Og der er simpelthen kommet buer tilbage i forbindelse med, det er vist ikke startet endnu, men det er noget med, at de vil køre nogle af de der Wild Weeks, eller hvad nogen vil kalde dem, som de plejer at gøre ved slutningen af sæson. Jeg tror, der kommer 3 uger af dem, måske 4. Den her uge der, at det er buer, der er tilbage, og de er overalt. Jeg tænkte, sådan, det var blevet svært at få fat i. Nej, de er overalt. Og det er altså de der flamebuer, stingbuer, explosivebuer og shockwavebuer. Så det var meget sjovt at lege lidt med. Ja, svært at ramme med. Eller det er de ikke. Men når man er vant til at... Eller ikke, som du siger, vant til at bruge sniper. Jeg sniper. Man bruger ikke sniper, for den er ikke one shot. Men det er mærkeligt at spille med en bue igen. Når man... Altså... Var det sæson 6 eller sådan noget? 3 sæsoner siden eller sådan noget, at det var en ting. 4 sæsoner måske. Jeg kan huske det. Men der vandt man sig lidt til det, og så var det ligesom væk igen, og så brugte man det aldrig. Så aimet med dem, det er sgu ikke lige det bedste. Men jeg fik da et headshot kill. Wow. Holy shit. Og jeg fik en masse tags også. Men det... Ja. Ja. Lad os komme i gang. Der er ikke nogen nye ting på mappet, kan jeg se. Nej. Skal man et sted hen for at finde dem? Jeg tror bare, de er som floor looter i kister og sådan noget. Ja, så har jeg valgt. Åh, nej. Det er bedste. Så igen tog lige, at jeg havde en victory crown. Den ville han gerne have, jeg skulle væk. Så tænkte han... Vi skal i teltet. Han er nu også for en vinder, altså. Det gider ikke være en deling. Jeg kan se en... Vent. Den er der på. Jeg tager SMG'en. Den er den anden, der får. Den tager jeg ikke. Dang it. Ja, du hører. Nej, der er nu. Han ikke dør. Efter mig. Kom efter mig. Har du bare en bue som det? Jeg vil se snakke lidt rundt med en bue i hånden som det. Der er kæmpe problemer, altså. Jeg har også kun en bue. Jeg er den moderne Robin Hood hernede. Det er sådan, at folk går an, faktisk. Og hvordan du vil have? Nå. Sorry. Jeg ramte mig før. En pil i hovedet. På med pilen, Palle. Der ramte det der. Ej, hvor så det? Og hvor dør han ikke? Skilt, altså. Jeg kan bare ramme den en gang. Han lå. Flickshot. Er der flere? Det har 0 flames lidt at spille, altså. Det gør en shockwave bue. Åh, det vil jeg gerne. Men de virker til, at de er ret nemme at finde de buer, så det er altså noget. Ja. Måske også lige lovlig mange, men ja. Men det er jeg stadig. LOL. Det er kun dig, der ikke fik... stykker. Det var kun dig, der ikke fik fuld skø. Det var faktisk bare kæmpe selvgrease, det der. Hvad fanden? Peter. Hvorfor er det mig, der dør det her? Jamen det er fordi, jeg kan ramme. Ja, men der var lige lidt... Du lige rest, eller reload os her. Han slet ikke close. Ej, jeg er et liv. Det har jeg også. Okay, jeg kommer. Jeg har faktisk lidt et liv. Det er godt, den ikke rammer. Ja, han er nok. Oh. Yep, kan du lige droppe nogle i masse? Jeg sidder... Ja, det er fedt det her. Jeg sidder fast. Jeg er ude. Skal jeg fuck over? Ja, man kan ikke flyve her i noget. Nå, her. Han hylder mig i luften. Hvorfor er det, man fucker på den her rampe, at jeg sådan hopper op og ned? Det er lidt jordskælt, når den holder tomater. Okay. Yeah. Ah, fuck. Er ikke blevet zonen, er det ikke en femmer? Jo, men han har nok noget reputation, må ikke? Det er 2 lige nu, det bliver en femmer. Åh, det er sådan der. Okay. Det er jo ikke så fedt. Oh. Hvad fanden sidder du herfor? De befinder mig aldrig. Jo, det... det gør de. Jeg brænder. Jeg tror, jeg er nakken. Hvorfor er det hele brænder? It's burning. Oh. Er der en flame bue? Nå ja, det var skrald hver eneste gang, der var flame bue. Altså, man ville ikke gå nogen steder. Er du været træls en gang, de tænkte, de skulle buff ilden, så de gør mere damage og sprede hurtigere? Jeg har fundet en ven. Ikke noget hobby. Ja. Nej, Sejner, du kan holde dig væk, kan du? Prøv, jeg er død. Ram. Nå, ja. Okay,
No man. Hvor er skyder min tag? Oh, wait, den skød ikke. 84 til 3 hjem, tror jeg. Meget low ham herovre. Nej, det var en spiller. Men SMG skyder ikke. Ja, de har net. Ej, så lad mig first der, hvad? Okay, der sidder et andet hold og firster. Der er en Daniel, du kunne zone, når det er gulvet. Ja, det er ikke i dag. What? Det bliver lige heroppe i fronten. Det synes jeg, det er et dårligt teamkammeratskab, det er det. Det er faktisk rigtig skidt. Jeg vil ikke kunne få det. Nej. Han har ingen hjerne. Tyler har det skidt. Jeg skal lige bruge hjælp her. Jamen, det er jo... Ja, kæmpe fint. Jamen, der er ikke nogen på dig. Nej, han var slet ikke i min boks. Der var en lige ved siden af den der onde dino, men jeg ved ikke, hvor den er. Han er på mig igen. Jeg kommer hen til dig. Slap nu af med det der, altså. Se, hvis du havde været en teamspiller, Cylon, så er det aldrig sket. Jeg kan ikke finde ud af Spider-Man. Sådan her. Se, bare være en teamspiller, Cylon. Det er jo ikke engang mig, der snakkede om. Wait, så brænder jeg. Hvor er du? Wait, han snipede af Claus? Nej. Nå, okay. Der var en anden. Nå. Ja, så ved du det en anden gang. Altså, kan vi ikke bare få et spraypad, ligesom i alle andre spil, i stedet for ens aim rent faktisk går op af? Det er det, så irriterende. Det er fordi du aldrig bruger Gunners SMG, den lort. Er det kun på Gunners, det der? Ja, det er kun på Gunners, ja. Hvorfor stod jeg så og kæmpede om den til at starte med? Ja, det ved jeg da ikke. For at få wallkortet, tror jeg. Jeg troede gerne, man ville have den. Cylon gik derhen, så tænkte jeg, det skal jeg joinke. Åh, nej. Jeg gik ved for at få voldkortet. Det er rigtig irriterende. Ja. Så det er basically bare en mythic SMG, der er dårligere end en grå, næsten. Skader lidt mere, men altså... Ja. Det er han, en teamspiller, ham der, Cylon. Ja, true. Ja, kun er ikke død, kan jeg fortælle. Nej, vi sidder to derinde adresse. Ah. Kom i går. Okay, domineret. Så det var der tre mænd, der bare sad og ventede på Walton. Spændende. Ja, jeg tror, der sad og ventede på Walton, og så en, der sad lige siden af Aspen. Nå, okay. Altså, hvad er det, de laver? Venter på, at der er en, der kommer med Walton. Ja. Jeg er sgu ked af at fortælle dem det, men det er muligvis PostNord, der er på vej, så det... Det bliver ikke lige forløbig. Det sidder bare ved hver deres kone. Holy shit. Ja, ja. Men der er tre mander. Nej, det er bare den samme. Der er kæft. Der er fuck. En bag mig er den slået. Jeg skal være så lige ude ved skattejagt. Hvad er min endnu tager afsted? Der er dobbelt skattekort. Meget gerne. Men er det andet? Er det ikke samme sted? Ikke med nødvendig snak. Åh, ja, der er flere folk. Det er så sus med at høre det der. Det var en solo, der sidder herinde. Kør hen på min side, så jeg kan skyde ham, når det er den første der. Kønne, du har ingen respekt for at holde dig selv i livet. Jeg tror, det er ham solo. Jeg nakkede hans to mates ind i... Ja, det er det. Ja. Og den... Jeg er de gode i trio? Nå, men den er ikke bare. Jeg troede lige. Hvordan går det, Lundsag? Oh my god! Så den første, vi åbner i trio, det er bedre end alle dem, vi åbner i duo tilsammen. Jamen så... Et. Må vi jo spinde noget mere trio. Yeah, åbenbart. Nader. De er meget voldsomme. Han er en meget low. Han er knocked, man. Nice. Der var en, der kom dead herinde. Nå, der var en, der skød på dig med den. Nå, nej, jeg tror bare, det var mig selv. Åh. Oh. Du er da smart. Så jeg prøvede shockwave, men til TV. Du er smart. Hvad nu er jeg træt, så er jeg også en ildbue med. For fanden. Og jeg startede mig i stikken. Det ved jeg heller ikke. Og de spliger. Jeg er du. Right? Nej. Næsten. Det er nok. Ja, der er en med på mig. Nok en her. To nok. En mod en.
Ej, der er nu værd med det der, altså, var det tavligt. Jamen, det... det er altid, du sidder og de fucking respawn vans. Wait, de sidste hold er nær. AI er så langt. Ud af dem der, okay. Jeg skal over pick AI. Yep. Det er sådan noget, der er sejt. Yep. Det er sejlerne, der kunne finde på noget der. Ellers jeg ved ikke, jeg ikke, han laver. Det er også sejt godt. Er du misundelig nu, sejleren? Hvad? Er du misundelig? Så sejt, ja. Ja, kæmpe. Men det er AI, det var det er AI, ja. Det er to AIs. Nej, det er det. Og det synes du, okay. Det er da pisse cool gjort. Han er et liv. Altså, et. Det kan jeg godt komme han er nok. Gav det, Jorink. Og et, Jorink. Han er cracked. Han skulle lige flække mig ind. Hvordan? Det er nok. Ej, der fatter ingenting. Der fatter han. Wait, der er en. Mere. Okay. Han er splashes. Det er minis. Det ikke, når jeg så ikke at drikke. Jeg droppede min hjemme. Oh, everyone. Fucking hell. Det er ikke... det er ikke min game, det her, kan jeg mærke. Shit, jeg er uendelig. Du så havde bare droppet min studomain, så jeg ikke kunne på det smart. Altså, en teamspiller, sejleren, havde skyndt sig derovre. Ja, så. Jeg er på vej. Ja, jeg sætter ild. Jeg sætter ild dernede. Jeg er en teamspiller. Ja, jeg bygger 3. Kun jeg er 25. Jeg er en teamspiller. I ja, brænder også. Jeg bygger lige noget andet end 3. Der kan jeg ikke sende den, hvis der er. Det kan jeg også selv, faktisk. Jeg sætter den. Ja, sende. Ej, det er lige... Se, jeg får sgu lige en assist på den der. Det virker. Og der var en solo, var den eller? Det er ikke en AI. Ham kan jo gå op og sende zonen. Det er toxic behavior og sådan noget der, Simon. Nej. Han er næsten bokser. Jeg håber, jeg brænder sejleren. Han dominerer sejleren. Jeg håber, jeg brænder sejleren. Nej! Please! Nej! Yes! Yes. Vigtigt! Bøn, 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 baby bøn. Oh, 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 oh. Han brænder. Oh, oh. Bøn, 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 bøn. Burning ring of fire. Hvor sejler han? Nej, han er live. Fuck. Ej, vi skulle lige have ventet. Pis. Jeg er der lige. Jamen, ja, headshot du byder mig ikke. Kønne, hvor er din kammerat? Jamen, jeg har ikke nogen choker i bullen, jeg er det i dag. Kønne, han finisher. Nej, han sidder den. Han finisher. Kønne. Kønne, gør det nu ved ham. Jeg gjorde det ved ja, ham. Ja, det er godt. Tak. God beslutning. Ja, prioriteter. Jeg går og looter så. Men kan man samle loot op, når man er... Du kan også ja, droppe ting, når du er nok. Okay, vi lader være med rest, samtidig lader vi ham blød ud, så er der loot. Nej, det er faktisk rigtigt, det er faktisk rigtigt. Åh, der er endelig meget her. Der er Shockwave Boon. Det er den, jeg mangler. Nice. Det vil du få mere liv, når du bliver raced. Det er meget smart. Det er faktisk en god beslutning. Men du dør ikke. Åh, der er Spider-Man. Hvor er min SMG henne? Det kan være, der er en den her. Nej. Du er bare dårlig til at åbne den her. Ja, det var ikke godt. Øj, det er en Miklo. Der er en der, 1 HP. Du har ikke ham der. Der er en der. Så er det skud i. Der er to der. Der er en dernede, der er... Nå, der er ham der. Den er også kommende, der kommer en ud af den reboot af. Og mig, der ikke kan gøre noget, mens jeg reboot. Pink fluffy uniform, dancing on rainbow. Jeg rammer kun i kroppen. Vent dog lige til de spiller, altså. Det gør jeg også, men det er pisse langt. Pisse langt væk. Plan. Sorry. Hop du ned. Open. Han er på. Open. Han er ramt, han er sjovt. Du er ikke ude. Hvor var han inde? Han er her. Han er over. Han er ramt, sjovt ude igen. Han er sikkert sjovt ude igen. Nej. Open. Open up. Open up. Du tør ikke. Du tør ikke. Gør det. Så kom gør der. Det. Gør kom det.
Ice. Han gjorde det. Jeg ramte et headshot. Let's go. Så lige en til. Knocket en, men hun explodes. Fuck him. Vi skal... Vi skal hjælpe den. Der er også en nærende. Bro, lige over mig. Ja, sted. Hop ind. Hop ind. Men wait. Kom her ned i kælderen så. Men der er en stor kiste, der er blevet åbnet. Kælderen? Hvad siger der, at de har fået granate launch herinde? Nærmere en grotte end en kælder, eller hvad? Ej, det er en hemmelig kælder, det her. Hvad er det for en grotte, du snakker om, Mick? Ved jeg ikke, er det en kælder, det her? Selvfølgelig er det en kælder. Kan det være en kælder, når det ikke er under et hus? Det der, ja. Det er nok det dummeste, jeg nogensinde har hørt nogen sige. Ja, det er ikke langt fra her. What? Så er det lige Jeg er en gamer, jeg er ikke en nørd, det er en IL, altså. Men der er en, ja, du markede en. Jeg så ham. Ja, derovre. Jeg var lige ved at shockwave boom mig selv, eller explode boom mig selv. Læg en kilde. Min skat! Han er ramt. Ja, jeg tror, han skulle lidt smidt. Der var en anden, der skød nede fra skidskab fra øjne. Ja, han er da meget low ham, ja. Han er nok. Cracket en. Ja, en har en shockwave boom. Under på den ene. Der cracket en anden. Oh my god, slider han der. Han er en low. Oh, der står en hernede. Du blikker det ikke. Næh. Han cracked. Han død. Jeg fik et headshot kill! Sådan, Kuna Gamings! Go down. Okay. Nu pikker jeg ikke til ham. Ej, han er very nice.